Det her maleri, det slog mig sådan at have, i modsætning til mange af de andre malerier, jeg kiggede på, at det er egentlig lidt moderne i farveholdningen. Det er sådan nogle farver, jeg selv godt ville kunne forestille mig at bruge. Og så samtidig så er det også sådan lidt, når man så begynder at kigge på, hvad de her folk de laver ude i den her park eller den her skov, så tænker man, at de også har sådan rimelig frimodigt, moderne forhold til ægteskabet og hvad man egentlig fiser rundt og laver. Det kan godt være, det er sådan lidt 70'er-agtigt. Sådan en blanding af åbent ægteskab, skråstreg hos Ørstedsparken om natten, hvor der er sådan rimelig gang i den. Så jeg gætter på, så når man tænker tilbage på tidligere tider, så tænker man, okay, de sad i kirken og fik at vide, at de kom i helvede og sådan noget. Ikke? Og så i virkeligheden, så har de fisset rundt i parkerne og lavet alle mulige ting, de ikke måtte.